Så er vi så ankommet til Italien. Det sted, hvor vi skal bokse. Og det er sådan en lille, skøn landsby. Vi skal bokse i. Ikke ret langt herfra, der ligger lokalerne, hvor vi skal bokse. Her der ringer kirkeklokkerne op på toppen af den ene lille bakke. Jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg skal bokse den 7. Så men I hører fra mig, når der har været technical meeting, og når jeg ved, hvem jeg skal møde her. Måske, forhåbentlig den 7. Og ellers så først den 9. Vi er kun, som det ser ud lige nu, i min vægtklasse. Men det tager vi, som det kommer. Håber, jeg får mange gode kampe. Vi ses derhjemme. Hej hej.